Se ham. Hvad er det for noget, palledyr? Hvad? Du kan se sin mor der. Det er han ikke tilfreds med. Nej, det... Hva? Ja. Du kan ikke komme over, lille ven. Ja, det er derfor, han skulle derind, så. Ja, men det er, fordi han skal have kraftfoder. Så vil hun også have. Det er jo godt, Pia. Ja, men det er jo dig. Nu er det misundet. Ja, det kan da ikke passe, at han skal fodres.
Kom hen og se, hvem er det? Nej!